Ja, men så har vi så synes vi fået en grøn traktor på banen igen, der skal spændes for slæde. Lad os se, om vi når 100 meter der. Den skal bare have noget gas. Og så håber vi selvfølgelig på, at vejret holder. Det bliver ikke regnvejr. Så må I godt tænke 3 gange alle sammen. Det bliver ikke regnvejr. Så skal I bare se, så kommer solen frem. Det gør vi alligevel. Som sagt, hvis I fryser lidt, så går lige over madtællet på det. Ja, meget pølser og meget lidt. Der er lang kø for lige, så må I lige nøjes med kaffen.